Hej, og velkommen til et escape room, hvor vi har 60 minutter til at komme ud. Eller 59, princippet. Det er sådan, at jeg nåede lige at spille 3 minutter, og så var der noget, der buggede. Og så startede jeg forfra, men så fandt jeg ud af, at jeg glemte at optage alligevel. Så nu står vi lige her og snakker i et par minutter, så jeg ikke snyder at bruge ekstra tid. Men ja, man har 60 minutter til at komme ud af det her rum. Og, ja, grunden til, at jeg vil løse at spille det, er, fordi jeg ser sådan noget, der hedder En Vej Ud på TV2. Der er min familie. Hvor, man, hvor det er sådan nogle kendte, der skal ind i sådan en escape room, og så skal de finde ud. Og det synes jeg er meget spændende. Jeg vil lige prøve det selv. Det er lidt ærgerligt, der tid på, fordi jeg gad godt, at jeg kunne nå at blive færdig med mappet, for hvis jeg ikke nå at blive færdig, så er det bare at øve. Men det, ja, det er noget, det kan jeg hurtigt vise. Jeg optager nu, gør jeg ikke? Jo, det gør. Stærkt. Okay. Vi har mappet. Ja. Når der er noget, der er rødt, så betyder det, at vi ikke er færdige i rummet. Hvis det er grønt, så er vi færdige. Hvis det er gul, så er det fordi, at vi mangler at gøre noget i rummet. Jeg kan repeat hints. Det er noget. Det var, at jeg nåede, og hvad nåede jeg gøre? Jeg nåede her, at hint her viser, hvor du var. Jeg troede, du var mappet. Det var det ikke. Det var herover, fordi vi er i et research lab. Så ja, det var her. Og så står der noget bag det her. Og der står noget med, hvad står der? Jeg kan ikke huske. Jo mere du bruger mig, jo smartere eller jo klogere bliver du. Jeg tænkte, en computer og nogle bøger. Jeg kunne ikke finde nogle bøger til at starte med. Så gik jeg rundt og lette, og så fandt jeg bøger, fordi jeg er mega smart. Og så sløb, så var jeg rundt med alle de her tønder. Og den her over, det var bare en rigtig tønde. De andre, de er lilla, de tæller ikke. Så fandt jeg en coin, og så tænkte jeg, at den skulle nok bruge en vendingmaskine. Og så var jeg vist over ved en anden en først. Den derovre, det var ikke den rigtige. Det er den rigtige. Og det var det her noget. Og så så jeg så, at den her lilla zombie, den var klædt ud igennem glasset og stod her. Og jeg tænker, at man skal bruge den derinde, så jeg vil starte forfra. Og det er faktisk bare heldigt, at starte forfra, for jeg fandt ud af, at hey, jeg recordede ikke. Så ja, stærkt. Så nu ved jeg ikke mere. Det her er noget, og det tog cirka 3 minutter, og det passer også cirka med det der, vi er nu. Så, ja. Hvad kan man kaste den? Det kan man godt. Okay. Hvad skulle man bruge mini til? Altså, både kontrolcenteret og startrummet, det er stadig i låst eller hvad. De er stadig gule, så jeg skal bruge et eller andet. Det er grønt på grønt. Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke lige, men jeg skal tilbage måske, for den er stadig gult. Hvad vil jeg skulle bruge min mini til? Tønder? Nej. Man skal da have et eller andet i den. Nej, heller ikke det der. Og nu så det så fint der. Ikke noget med at komme ud igennem den her gang, vel? Nej, tak. Jeg stoler ikke på dem, det må jeg indrømme. Er du tørstig? Nej. Jeg bruger mini til. Jeg kan jo ikke drikke den, fordi at jeg har fuld liv. Så noget siger mig, at jeg skal kaste den på et eller andet, men jeg kan bare ikke se, hvad jeg skal kaste den på. Den her måske. Okay, jeg fik jo. Nå, okay, det her hint, det er væk. Der er ikke noget nyt på mappet heller, nej. Kan jeg ikke kaste den igennem her? Altså, jeg kan simpelthen ikke se, hvad jeg skal bruge mini til herinde. Men det kan jo også godt være, at det er et andet rum. Men stadigvæk herinde, der kan jeg ikke se, hvad jeg skal bruge til. Ja, tiden går. Det er ikke godt at være stok allerede. Det kan godt være, at jeg skal bruge de minutter på snak, fordi jeg er ikke kommet videre. Nej, nu er du ude igen! Hvorfor gør du det der? Hvis jeg skal bruge dig derinde, så bliver jeg så sur. Det skal jeg jo højst sandsynligt. Jamen altså, jeg kunne mindst hjælpe mig eller et eller andet, hvis du lige bare skal stå der og kigge. Tak for hjælpen. det fik jeg faktisk at kigge herover, fordi han... Ja, okay. Ja, super. Hvad stod der? Åh nej, nu følger jeg ikke med. Der er noget med et picture. Der stod noget med et billede. Okay, billede. 4175. 4175. 4175. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Hvis jeg måske skulle skrive den her... Nej, der er 5 af dem der. 4175. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Wait.
4, 1, 2, 5. 1, 1, L. Der var flere af dem her, der var en her også. I. Der er også en herovre. Blue. Tror jeg, det skal stå. Ja, blue. Blå, blå, blå. Altså, det er blåt herinde. Hvor ligger der en krystal? Blue, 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 blue. Men der er mange ting, der er blå. Blå, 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 blå. Er det fordi, der er et blåt billede, eller hvad? Nej, det er jo ikke et billede, det der. Blå billede, blå billede. Kat, du blå. Nej, okay, det er ikke noget, det gør. Blå, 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 blå. Der er mange ting, der er blå. Det er også blåt. Nu er tæppet. Men jeg svaret må jo stadigvæk være herinde, eller i starterummet, fordi de er stadig gule. Altså, det må noget af dem her gør jo. Blå. Ja, nu kaster den der. Jeg kan ikke trykke på den her allerede. Nej. Jo, jo, jo. Blue. Ui. Okay, så er jeg færdig herinde. Okay. Fedt, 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 fedt. Okay, det var noget med dem, der gør. Okay. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Marigold. Jorden i lille. En globus. Earth in small. Er der en globus? Globus, globus, globus. Der. Globe. Okay, jeg ser... wait, what? 6 sider og 21 øjne, men jeg kan ikke se noget. 6 sider. En terning. Er det ikke 21 prikker? 5 her. En terning, en terning, en terning, en terning. Der er jo virkelig mange ting her. Hvor finder jeg lige en terning? Det er ikke en terning, det her vel? Nej. Et ur. Kan du holde op? Du stresser mig faktisk ret meget her. Ej, hvor er der en terning hen? Det kan ikke passe. Hvorfor er jeg blind? Jamen, hvad er en... Der er en terning. Jeg er blind. Super. Jeg har fået en torch. Den skal jeg hvad med? Så del til den der. Bring hele lortet i luften, så kommer man hurtigt ud. Nej. Fanden skal jeg bruge en fakkel til? Jeg skal tænde et eller andet jo. Den her, der var et eller andet sted herover. Ah. Det følger lige. Jeg synes, jeg har så et eller andet der. Må jo den, ikke også? Jo, den tror jeg ikke. Nu skal jeg lade brænde nemmere. Benzin, jeg skal have benzin her. Jeg skal have den herover. Ja, den kunne jeg ikke samle før. Det kan godt være, at den kan det endnu. Okay. En pink flamme. Altså, den herovre, der er noget pink herovre. Kan jeg hoppe ind i den her nu? Nej, åh, der var noget. Salta. Hvad kan salta betyde? Er det sådan noget, hvis jeg googler ordet salta, om det betyder et eller andet, jeg ikke ved, hvad det betyder? Det kan også være, det er en forkortelse for et eller andet. Salta. Og der er sådan en sten her igen. Der var en sådan blå sten et andet sted, jo. Salta, salta, salta. Jeg var altid på sådan en spree, men jeg har da ingen idé om, hvad salta betyder. Atlas. Bag fra Atlas. Er der et kort eller sådan noget? Jeg ser ikke noget med det, jeg gør. Jo, det må være et Atlas, Atlas. Hvis det ikke er det, så har jeg ingen idé om. Men igen, jeg kan ikke rigtig, at jeg kan se noget Atlas nogen sted. Jamen har jeg det trykket på? Jeg trykker bare der. Wow. Hvad? Og der for søren da. Hvad er hænder, man kan ikke klappe?
Et ur? Nej, det er det hænder. Det er jo... Kan man kalde det hænder? Det var et ur, okay. Hvad står der? Wait, what? Jeg er et ulige nummer. Nej, hvor er det sandt igen? Okay. Åh, tiden går. Nå. Et ulige nummer. Man tager et bogstav væk, så jeg lige... I get it. Kæft, jeg er klog. Så jeg lige til alle de ulige. Det er selvfølgelig 7. For hvis man fjerner S, så er der even. Jeg har fundet 7-tal. 8. 1, 5, 2... 7. Det er vand. Door unlocked. Let's go. Så skal jeg den her vej. Okay. Okay, det går fremad nu. Okay. Okay, du ser mig en gang i juni, to gange i november, og hovedet ikke i maj. Det er et E. Ud fra det bogstav E. En gang i juni, to, overhovedet ikke der. Ja. Skal jeg finde et E, eller hvad? Det blev jeg meget klogere af. Det går ikke et E. For der er ikke nogen bogstav nogen steder. Eller hvad? Jo, her. Er det... Nej, okay, den tæller ikke. Og her, for så det fortsætter det. Hvad er så fragile? Skrøbelighed, eller hvad? Det var større, hvis man siger, at det er dens navn. Wait, what? Jeg mener, når man lige nu, der går jeg bare over der på et tryk. jeg trykker så ikke E, trykker R, fordi jeg er sådan en weirdo. Men på alt, jeg lige ser, fordi... Sådan ikke lige, jeg kan skrænde ud, hvad fanden det skal være. En bøg. Silence. Ah! Hvis man siger det, så er det da ikke kæft, det er smart. Kan det hælde med åben dør, men det er ikke en nøgle. Okay, det var nemt. Jeff, jeg er smart. Okay, hvad kommer jeg? Skal jeg så op her? Hvordan kommer jeg til? Så jeg skulle ikke det der andet, som man kunne bruge til at finde ed. Nå, okay. Altså, det er meget forvirrende, men det er måske også det, der gør det interessant. Fordi, altså, der er så mange ting i det her rum, at om der er meget af det, man ikke skal... Ej, er I søde, eller hvad med at komme ud nu? Er de alle sammen ude? Og den anden, han står derovre. Se, du er dygtig. Altså, hvis jeg skal bruge dem der til et eller andet... Hvad er det, jeg kan gøre med en? Hvad er der en dør, der er åbnet? Stod der. Er det ikke den her vej? Der er også låst. Wait, what? Altså, der står jo også, at jeg skal derind. I search, hvad står der? Research and development. Men det er jo kun de to veje, der er jo. Så, wait. Så man skulle åbne to. Wait, what? Det tager vi med. Her to der... Nej, de er låst. Okay, den her er også låst. Nej, det er den ikke. Okay. Kombiner disse bogstaver. Docs. Ender. Det er allerede alle mulige ting fra Save the World, det her. Den er sgu noget... Et eller andet dem her. Nu prøver lige at se, kan jeg trykke på nogle af dem? Kan jeg sikkert ikke. Jeg har aldrig mødt. Wait, what? Det går ikke et ender. Jeg kan ikke se nogen ender nogen steder. Ja, man kan godt gå herop også. Er der nogen ender her? Øj, der er mange rum. Ender! Ja. Okay, det er mere det tørre, det våde, det bliver. Det må være en håndklæde eller en svamp eller noget. Ja, håndklæde. Ja, præcis. Okay. Åben til. Er det godt?
rum til at undgå noget dårligt. Kan jeg få nye? Jeg tror ikke, det var meningen, jeg skulle gøre det. Ja, okay, godt nok. Super. okay, noget... Undgå noget dårligt. Han er stadig ikke åbent zombierne, selvom... Princippet er der. Ej, der er mange rum her. Det synes jeg er træls. Noget dårligt. Det var, jeg slet skal hernede. Det er lort, det her i hvert fald. Det er dårligt. Motion. Py. Det gider vi ikke. Men jeg tror ikke, det er det, der er svaret. Et kort. Start. Der er en torch her. Noget dårligt. Hvad skal jeg bruge til at komme herind? Et keycard, okay. Altså, kan jeg stave ordet bad, måske? Nej, det kan jeg ikke bruge dem her til. Nej. Tænk, julemanden giver kul, når man har været... Nej, det var sgu i tone. Det... Ja. Jeg henter nogle flere. Er det dårligt? Nej. Jeg kan bare ikke se, hvad der skulle være dårligt. Wait. Ild er dårligt, hvis det kommer ild. Nej, hvad stod der? Hvad stod der andet? Nå. Når det står op, bliver det lyst. Når det falder i søvn, bliver det mørkt. Er det en sol? Okay, det er måske en solnedgang, det der, men det ligner det ikke. Okay. Det viser dig vejen. Mappet? Viser mig vejen. Okay, det var et kort. Okay, det jeg så jeg selvfølgelig også før der. Det var ikke det kort, jeg tænkte. Okay. Hold on, pain ends. Jeg er opmærksom, at du læser det. Hope. H-O-P-E. Hope. Det er måske stave... Kan man stave hope med de bogstaver, der er herovre måske? Det er umiddelbart min eneste bud. M-I... Ja, der er i hvert fald E der. Ja, det må være det. Jeg skal bare lige have fundet de rigtige bogstaver. Fordi de gemmer sig overalt, virkelig. Der er O'et der. Det var det, jeg så før. Okay, så mange af H og et P. Jeg er ude, hvor jeg skal skrive min rigtige rækkefølge. H. H. Og O'et var herover. Så mange af stadig finde P'et, så jeg kan se det nu. Der var P'et. Hvor fanden var det nu edet, var det? Var det herovre? Nej, jo, det var det her. Så var det ikke? Jo, okay. Ja. Hvad skete der så? Vi må nu tilbage. Hvad skete der? Er det det, hvor jeg kom fra? Nej, der er noget ved en anden dør, selvfølgelig. Nej, jo. Nej. Jo, wait. Er det udgang til her? Hurtigere det virker, jo koldere bliver det. En ventilator, eller hvad? Er der en ventilator eller sådan? Det skal jo være en af de her rum. Det er jo ikke sådan, at de her dumme døre igen. Det tager så lang tid at kigge i alle de her rum, jo. Nej. Hvor er her? Nå, okay. Okay. Dem ved jeg godt, hvor nogen af dem er. Jeg har ikke set en rød. Fuck. Okay, jeg overvejer lidt at slå den op, hvor den er henne. Fordi hvis jeg skal rundt og lede efter i alle hjørner, og jeg også gerne vil nå at klare den. Det tror jeg ikke, jeg når ellers. Hvor var den grøn var henne? Det må være den her vej, der er afsted. Var det ikke? Ja, du var ved bassinet. Var det ikke her? Jo, var det. Okay, så må den røde... Okay, den må jo være... Nej. Okay, for jeg kun har 18 minutter. Der er det, jeg lige cheater lige der. Og lige finde ud af, hvor den røde er henne. For ellers skal jeg gå og lede over det hele. Det kommer ikke til at ske.
Jeg har egentlig godt set, der var et eller andet deroppe, men jeg tænkte ikke yderligere over det. Altså... Det er stupt. Nå. Ja, jeg så åbent ind til... Nej, det er det ikke. Den har jeg jo ikke. Wait. Hvad er det her for noget? Var de her før? I var her måske før. Og jeg skal holde øje med den der. Ah, for søren. Okay. Men i det der på andet der, hvis der de sidder stok. Så får de også hint. Og det var lige mit hint. Det var lige at finde den der, fordi... Ellers havde jeg nok ikke nået det. Eller det ved jeg selvfølgelig ikke. Okay. Dun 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 dun. Hvad kan man springe i luften med C4? Testsubjekt skal ind til. Og det er jo som om, at de ikke rigtig... Nå! Så kan det godt være, at de går om at komme ud. Nej, jeg tror, jeg skal have den her. Jeg tror måske, jeg skal have den grønne. Det er løgn. Hvis den grønne skal herind, det kan man ikke. Jamen, man skal jo med et eller andet, men ikke, alt andet kan jo ikke være rigtigt. Og der er det, jeg har lyst til at tjekke igen, om jeg har fucket et eller andet op. Er der noget liv her? Hvorfor har der HP? Jeg tror måske, jeg har fat i noget. Fordi den har jo HP, den der. Og jeg tror måske, du mener, jeg skulle bruge det andet stykke C4 på os med... Og den der måske? Og jeg har fået keykortet. Nå, okay, så jeg skal ikke bruge jer til en skid. Nå, okay, så må I godt til der. Det er helt fint. Okay. Er jeg done nu så? Fordi så... Det er jo et job well done, som jeg måske lige... Wait. Det er det ikke, for jeg er ikke færdig endnu. Som jeg lige cheatede med den der ene der med 15 røde juvel. Jeg så, jeg har fået kig... Nå, den ligger måske på jorden. Og jeg kan ikke samle den op, eller hvad? Næh... Og det er der, for fanden. Jeg er blind. Okay, super. Så har jeg fået keykortet. Let's go! For midt i rummet, jeg kan ikke sætte først nu. Okay, ja. Jeg har en hat. Fint! Er der nu? Okay, på ting, hvis man havde sådan 2 sekunder tilbage, men så skulle gøre sådan her. Det var lidt. Let's go! Og der er lame her. Klarede det med cirka 10 minutter igen. Og jeg brugte et hint. Og det må man godt. Det har jeg bestemt. Det synes jeg, det er okay. Wait a minute. Hvad så, boysne? Er der fest? Ja da. Okay, jeg er glad for, at de ikke ødelagde alt muligt ved at bukke igennem. Jeg ved ikke, hvordan de er kommet igennem den væg. Det kan jeg ikke lige forstå. Men det går, vi har en anden hitbox. Au, hallo, skal du også danse? Du kan ikke danse. Så rammer jeg bare ikke. Oh, jo, du kan godt. Okay. Men jeg klarede det. Jeg brugte et lille hint, fordi jeg tænkte, hvis jeg skulle gå rundt og lede. Og det havde jeg altså ikke gjort, så jeg kiggede overalt og gået i helt panik, og jeg kunne finde den. Og så var den lige der. Så det kunne måske meget godt lige gøre det. Ja, men det var sjovt lige at prøve. Det giver lidt stress, at der er tid på. Det må jeg indrømme. Og det er ikke noget, jeg synes, der er sundt for mig. Jeg kan bedre lide, når man har et eller andet tid, man skal bruge. Og ja... Ej, det kan jeg altså bedre lide. Og jeg ved også godt, at i sådan en normal escape room, henudstyder til det der en vej ud igen. Ja, de vil ikke tid på. De konkurrerer om at være... Altså, det er sådan 2 hold, og så den, der klarer det bedst, vinder. Men det er jo ikke sådan, at man... Hvis man ikke klarer den for en time, og så bare færdig, ikke kan altså, komme videre. Ja, det er måske fedt, når man så har en timer, men den talt opad, og så kunne man så sådan se, hvor hurtigt man var ud på en eller anden skala i stedet for. Fordi det var lidt nederen og sådan... Jeg var bedst, men altså, hvis man lige blev færdig, eller ikke blev færdig, og den så slutter, det var lidt nederen. Og man skulle til at gå igennem det hele igen, forklare det. Ja, I don't know. Men hvis du kunne lide videoen, så vil du meget gerne like, abonnere på kanalen, hvis du kan så pris på, og så må have en rigtig god dag.